Det er så vores Jarvis. Vi kan lige starte ham op her. Godt. Så han starter sådan set med at spørge, hvad ens navn er, og det gør han, hvis han sådan set kan læse, at den ikke har nogen værdi i den her i-prompt i forvejen her. Så vi kan lige skrive navn. Tak, Jarvis. Godt. Og når man så har skrevet sit navn, så vil den så gemme det i prompt, det her navn her. Og jeg så siger hej til Jarvis, og så svarer han sådan set med ens navn. Men det andet, som sådan set vil ske ind i Jarvis her, det er jo sådan set, når man ikke har skrevet noget til ham i 20 sekunder, så vil han komme ind i den her unresponsive her, og der vil han så lige give en besked tilbage. Man kan sige, den afhænger så af, om han er lidt halvsur på dig, eller ej, eller om man har fornærmet ham. Men ellers, det som man kan med den her Jarvis her, det er jo for eksempel, at man kan styre den her lysstyrken på den LED, der sidder på den her nano her. Og altså enten så kan man jo gøre det med tænd lyset eller sluk lyset. Kommandoer. Alternativt så kan man slå lys op. Ja, der vil så være, man kan sige, 25% sådan cirka, at den vil gå op eller ned i lysstyrke. Derudover så kan man sådan set bede Jarvis om at huske en. Ligesom udgangspunkt her, så gør den det jo sådan set allerede i den her opstartsfasen her. Men hvis man senere hen har lyst til at sige, husk mig, så kan man gøre det. Det den så også gemmer, det er sådan set, hvor sur den er, hvor sur Jarvis er på dig endnu her. Og jeg kan se her, han er ikke blevet helt så sur på os endnu.